Kasper, der er jo ikke nogen, der tror, at du er rektor her på gymnasiet. Nej, du kan lige få Pelle. Prøv lige at høre, hvor ked af det han er, Lars. Prøv at høre, hvor trist han er, Lars. Kasper, du sidder jo ikke ved siden af Capello. Nej. Du er slet ikke blevet bortført, Kasper. Nej. Jeg ved jo hvad, Lars. Det var faktisk fordi, at jeg var ude ved en landmand, fordi jeg ville hente nogle frø til Pipello, Lars. Ja. Ja. Og så skete der det, at jeg faldt ned i siloen, Lars, og brækkede alle knoglerne i hele min krop, Lars. Kasper? Ja? Du er ikke faldet ned i nogen silo. Der vil være ekko og alt muligt. Du er ikke faldet ned nogen steder. Det er det også. Kan du slet ikke høre? Det. Jeg bliver nødt til at få... Nej, det er for eksempel... Jeg kommer ind til det, fordi jeg bliver nødt til at få en sød markmus, der var inde i silo, til at hjælpe mig, til at ringe op. Kasper, nu gider jeg ikke det her mere. Du har 10 minutter til at komme herop på gymnasiet, ellers så får du fravær. Jamen nej, jeg kan ikke gå nogen steder. Kasper, du har 10 minutter. Ja, okay. Det kan også godt være, at landmanden han har en forbindingskasse, jeg kan låne, så kan jeg godt gå alligevel. Ja, vi glæder os til at se dig her om 10 minutter, så stiller du herinde på mit kontor. Ja, det er godt, Lars. Vi ses om 10 minutter, ikke også? Ja, vi ses, Kasper. Ja, hej, Lars. Måske synes de, at det der Facebook går for langsomt. Måske synes de, at det er nedtur, hvis de er blevet sat i karantæne. Det der deres liv er så langt fra Beethovens helvede. Den mand, som alle folk kender, lever sit liv under netpolitiets hærge. Det bliver bedre dag for dag. Så jeg ikke får et hjerteslag. Lærerne på gym kan ikke engang åbne Explorer. Alle på stress har ingen anelse, hvordan man tænder en PC. Så længe de ikke ved, at jeg kan sådan cirka lige
bliver bedre dag for dag. Hvis vi giver en hånd til Ole, så jeg ikke får et hjerteslag. Sidste gang. Det bliver bedre dag for dig. Så jeg ikke får et hjerteslag. Jeg mente desværre ikke, det kunne drøftes over telefonen. Nej, faktisk. Hvis Kasper han er en kniv, så vil jeg gerne tage det i opløbet. Ja, Kasper han er faktisk en kniv, hvis jeg skal være ærlig. Han viser absolut ingen interesse for skolelivet overhovedet, og ingen har modtaget skriftlige opgaver fra ham i ugevis. Han er talt på hånden. Hvis ikke det var fordi han var død, så var han sgu nok blevet bortvist. Ja. Hvis ikke det var fordi Kasper han var død, så var han sgu nok gået ud herfra. Siger du til mig, at min søn er død? Ja, han ligger deroppe nu. Stendød, stiv som en bræt og halvnøgen. Og det er faktisk typisk for hans nuværende attitude. Ser du? Han er ikke modereret. Det ene øjeblik, så flyver han rundt som en drage og smider tråden her og der og trutter en fucking trompeter hele tiden. Og i det næste øjeblik, så ligger han ned fuldstændig stendød. Hvad skete der helt til sidst? Ser du? Kasper, han har været i toilet. Ser du? Vi har haft en masse problemer med en masse timebubber, som ikke lukker deres salatboks ordentligt, når de tager maden. Og dermed så kan de tage til mere mad end alle andre. Derudover så er ukendte gerningsmænd og ukøbsord om vores nationalfugl, Pello. Ære deres minde. Kasper, han blev fanget, og jeg gav ham sådan en tæsk, at han døde. Men det vil nok glæde mig at høre, at bagmanden blev fanget, så jeg tror ikke, vi får flere problemer med disciplin hos Andra. Undskyld mig lige. Tæskede du min søn ihjel? Ja, åbenbart. Kom her, salatbanken fungerer således, at... Drengene, de løb ind i kantinen og tog mig maden. Nej, jeg mener, da han blev tæsket. Nå, det? Jamen altså, det ene øjeblik, så bukkede han sig forover, og det næste, så lå han ned. Død? Halvdød. Altså, for Holm, deres mobile fascination af deres søns død er ret foruroligende, hvis jeg skal være ærlig. Det jeg taler om er attitude. Ja, nu kan jeg faktisk godt se, hvor han havde den fra. Hvorfor skulle han ikke fryses til døde? Ja, altså, det stod jo ret klart for mig allerede fra første skoledag. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg opfordrede ham til at blive kærfor deroppe der. Ja, jeg tænker, han er nok blevet anderledes, hvis han har fået en tæsk noget før. Er du fuldstændig sindssyg? Om jeg er sindssyg? Nå, jeg er rasende! Ved du hvad? Prøv at få ordnet med grav den her bror. Så har jeg kraftedet med, hvor der er aflyst timer. Det er uhyrligt. Det er fandme uhyrligt. Eller... Det ville i hvert fald være, hvis det var sandt. Det var en joke, for Holm. Jeg havde svært. I kan være ganske rolige. Ingen skade er sket.
Nej! Jeg vil fandme aldrig aflyse timer for at begrave den lille lort. Har du set den lille fugl? Nej, og så er der ikke noget. Ja. Hvor kan den gå være? Nogen er der set den. Hvad med dig i den grønne? Nej, der med 12 minutter. Har I set den? Nej, okay. Har I set den? Ja. Skal vi finde? Der er altså stadigvæk noget, der går mig på. Skammus. Det irriterer mig, at selvom vi fandt musikken og overvandt Killer Queen og alt det der, så fandt vi jo aldrig det, vi virkelig ledte efter. Vi fandt jo aldrig Pipello. Din arrogante nar! Hvad? Ja, undskyld Thomas, men det står i manus. Hvor er den åndssvage fugl? Altså, hvor er Pipello? Jeg ved det ikke. Hvad fanden skal vi gøre? Hvis bare... Hvis bare der var nogen, hvem som helst, der ville starte rytmen til We Will Rock You. Ja. Pipello! We will find you. We will find you. We will find you. We will Okay, vi fandt Pipello. Men den siger faktisk... Søren! Vi har fundet Pipello! Sang vi her. Men Bubber, har I det godt? Jeg har det rigtig godt. Har I det godt derovre?